Weekend 1. oktober var der i Høje Kolstrup Kirke i Åbenrå gospelworkshop for korsanger fra hele Sønderjylland med den kendte gospelkordirigent Hans Christian Jochimsen. Som afslutning blev der holdt gudstjeneste, hvor sangerne fik mulighed for at trykke den af. En helt almindelig gudstjeneste med læsning fra det gamle testamente, prædiken, nadver, trosbekendelse med videre, piftet op med gospelsang. En anderledes og alligevel så velkendt gudstjeneste. Det er jo sådan en blanding af en gudstjeneste og en koncert. Så lidt vil være traditionelt, ikke så meget. Men noget vil være fred fra Gud, vor far og Herren Jesus Kristus. Og lad os bede sammen. Kære himmelske far, tak for din kærlighed til os, som du har vist os i din søn Jesus. Vil du hjælpe til, at det vi skal høre, sunget og sagt, og den nadver vi skal være sammen om, alt sammen må gøre, at vi i vores hjerter får tillid til, at Jesus kan bringe os på ret fod med dig. Så vil du tale igennem det hele, så vi alle sammen kan gå herfra med vished i hjertet om, at du er med os, ikke bare i dag, men alle dage ind til verdens ende. I'm going.
Og der står, da Jesu modstandere, fariserne, hørte, at Jesus havde lukket munden på nogle andre modstandere, sadukæerne, samledes de, og en af dem, en lovkyndig, spurgte ham for at sætte ham på prøve: Mester, hvad er det største bud i loven? Han sagde til dem: Du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte og hele din sjæl og hele dit sind. Det er det største og det første bud, men der er et andet, der står lige med det. Du skal elske din næste som dig selv. De to bud hviler hele loven og profeterne. Mens fariserne var forsamlet, spurgte Jesus dem: Hvad mener I om Kristus? Hvis søn er han? De svarede: Davids. Og han sagde til dem: Hvordan kan David så det ånden kalde ham herre og sige: Herren sagde til min herre, sæt dig ved min højre hånd, indtil jeg får lagt dine fjender under dine fødder. Når David altså kalder ham herre, hvordan kan han så være hans søn? Og ingen kunne svare ham med ord, og fra den dag turde heller ikke længere spørge ham om noget. Lad os blive. Helligånd, vil du gøre de her svære ord forståelige og levende også i os? Amen. Hvad mener I om Kristus? Hvis søn er han? Det diskuterer Jesus med nogen, der ikke kan lide ham. Og de diskuterer det på en for os noget kompliceret måde, ved at diskutere hans forhold til en, der hed David, som havde levet 1000 år før Jesus. Og for dem, der diskuterede det, så var det meget meningsfyldt at begynde at snakke om det. Det var en tankerække, der skulle gå op for dem, for at de kunne acceptere Jesus som mere end bare et almindeligt menneske eller en profet. Og hvis vi i dag skulle forstå det samme, som de forstod, så ville det kræve en lang omvej, en masse bibelstudier af det gamle testamente, og det skal jeg spare jer for. Fordi det svar, det er måske ikke det, der rykker for os. Men til gengæld kunne vi jo så bare stille spørgsmålet: Hvad mener I om Kristus? Hvad mener vi egentlig om Jesus? Er han bare et fromt menneske? Sådan en med en god livsindstilling og et lidt ualmindeligt livsforløb? Eller er han mere end det? Meget mere end det? Er han, som vi kender det, søndag efter søndag, som vi synger om det? You're my everything. Du er Guds søn. Eller han udelukker Marias søn? Og det spørgsmål, det er jo egentlig det, der optager os allermest til jul. Så hvem er Jesus? Fordi i julen fejrer vi hans fødselsdag, og i mange af julesalmerne bruger nogle ord, vi ellers ikke bruger. Særligt et navn, som vi kalder Jesus, som er mere end bare et navn. Det kan godt være, at I kender nogen, der har det navn, men for ham var det mere. Og det er navnet Immanuel. Fordi Immanuel betyder Gud med os. Og det bruges om Jesus, fordi det skal sige noget unikt om ham. Sige noget om ham, som ikke gælder for nogen andre, heller ikke selvom vi hedder Immanuel. Det skal nemlig sige, at der var nogle løfter, som er blevet talt af nogle profeter mellem 600 og 1000 år før Jesus han blev født. Det var et af dem, man diskuterede det der med Davids søn og Davids herre. Men der er et andet, som er lidt nemmere at forstå. Og det læser vi nemlig altid til jul. Altså juledag. Jeg ved, mange af jer kommer sikkert juleaften, men juledag er også en god dag at gå i kirke på. Langt til slut. Reklame. Der står sådan her: For et barn er født os, en søn er givet os, og herredømmet skal ligge på hans skuldre. Man skal kalde ham underfuld rådgiver, vældig Gud, evighedsfar, fredsfyrste. Et barn og en søn, det ved vi godt, hvad det er. Det er Jesus. Han blev født som barn. Og herredømme ved vi også, hvad det skal ligge på hans skuldre. Hvis man er kronprins, så ved man, at på et eller andet tidspunkt, så overtager man herredømmet. Og Jesus er født til magt og herredømme. Hvilket lyder lidt mærkeligt, når han er født i en stald af nogle fattige forældre. Men alligevel, som vi hører om det i juleevangeliet, er han af Davids hus og slægt. Der kom den igen, den med David. Den der David, som det for Jesus samtidig var vigtigt at få kædet Jesus sammen. Det er lille barn. Og så siges der om det lille barn, at det skal være underfuld rådgiver. Og man kan vel altid håbe om ens barn, at det er noget særligt. Selvom
Jeg ved ikke, om I har prøvet det der med, når man synes, at ens barn er fuldstændig fantastisk underfuld, og snakker længe nok om det, så synes andre folk, at det er træls at høre. Underfuld rådgiver. Så er der noget andet, han bliver kaldt. Det kunne vi aldrig, selvom vi er meget glade for vores børn, kalde. Han skal kaldes Velligud og Evighedsfar. Og det kan godt være, at folk er trætte af os, hvis vi blærer os med vores børn. Men hvis vi kommer med dem her og siger, hej, her er mine to børn her på 13 år, Evighedsfader, og på 11 år, Velligud. Så kan man tænke, okay. Et barn kan ikke være Gud. Ja, det er jo lige. Og et nyfødt barn kan jo ikke være for evighed af, fordi det er jo lige kommet ud. Men det var, hvad der var forsagt om det her særlige barn om Jesus. Det skulle fødes, og det er vores kristne tro, at Jesus netop var mere end bare Marias søn. At det var Gud selv, undfanget i Helligånden, følte jeg på Maria, som kom ind i vores verden. Og en af de ting, vi læser om ham til jul, det er, at han er Guds væsens udtrykte billede. Altså, det det ene siger er, at ved at se på Jesus, så lærer vi Gud at kende, som hans væsen virkelig er. Gud er ånd, og vi kan ikke se ånd, men vi har øjne. Vi kan ikke se ånd, men Jesus havde en krop. Og den kunne mennesker se og mærke og opleve, hvordan han levede, hvad han sagde. Og gennem det, som nu er skrevet for os, der kan vi lære Gud at kende på en helt anden måde, end hvis vi sådan skulle lukke øjnene og meditere os frem til, hvordan han må være. Og Jesus han siger faktisk et sted, at den, der har set mig, har set Faderen. Altså den, der ser mig, har set Gud. Og han siger endnu mere end det. Han siger, at ingen kender Faderen uden at kende mig. Uden at kende Jesus. Hvad mener I om Kristus? Hvis søn er han? Er han Gud selv? Og i så fald, hvordan kan han tale med sin far i himlen? Hvis han er Gud selv, er der to guder? Eller er der tre, hvad med Helligånden? Eller er der en, Fader, Søn og Helligånden? Og der er rigtig mange ting på spil med det her. Fordi hvad så med islam? De siger jo også, at de tror på Gud, og at de tjener ham. Men de nægter jo, at Jesus skulle være den, som de kristne siger. Er det så den samme Gud, vi tror på? Er Allah, er det Gud? Og hvis han er Gud, så må Allah jo være Jesu far. Og hvis alle er Jesu far, så er det jo ikke Koranen, vi skal lave at kende igennem. For det siger jo, at det ikke passer. Og kender muslimerne så overhovedet Gud? Og hvad med jøderne? Så de siger jo, at de kender den Gud, der skabte himlen og jorden på 6 dage. Men de tror ikke på Jesus. Kender de så Gud? Eller kender de ham lidt? Eller hvor meget kender de ham? Hvad mener I om Kristus? Hvis søn er han? Er det ham, der lærer os, hvem Gud er? Og hvis det er det, skylder vi så ikke at fortælle det til andre. Og er det måske derfor, vi har fået sådan en befaling, som vi læser tit. Gå derfor ud i alverden og gør alle folkeslag til mine disciple, i det døberne i Faderens og i Sønnens og i Helligåndens navn. Gå ud i alverden. Hjælp alle folk til at blive forbundet med Jesus. Lær dem, hvad han sagde og gjorde, så de må lære Gud at kende gennem det, I fortæller dem. Lære Gud at kende, som han virkelig er. Og ikke bare som vi finder på, han er. Eller som menneskelige traditioner eller manglende åndelige indsigt, der gjorde ham til. Og så kan vi prøve at spole tilbage til det, Jesus også sagde. Vi skal elske Herren og Gud af hele vores hjerte og sjæl og sind. Og hvis Jesus viser os, hvem Gud er, altså hvis han virkelig er Gud, han er hans væsens udtrykte billede, vældig Gud følt som lille barn, evighedsfar. Og på den måde springer alle vores grænser og evner til at sætte det i kasser. Skal vi så elske ham af hele vores hjerte? Altså Jesus. Hvad mener I om Kristus? Hvis søn er han? Og er det lidt skræmmende for os, hvis vi virkelig kan vide, hvem Gud er? For ligger det så et krav ind over os, at vi bliver nødt til at tro på ham? Hvad nu, hvis han siger, at der er noget i vores liv, der er forkert? Er det så rart at finde ud af, at han er Gud og siger det? Eller er det måske ikke i virkeligheden gode nyheder for os? Fordi så behøver vi ikke være i tvivl mere. Vi kan godt vide, hvem Gud er.
Det er sådan, når vi møder nogen, som siger, at man kan jo ikke vide så meget om Gud. Jo, man kan. Han har da vist det for os. Vi behøver ikke at leve uvidenhed mere. Og vi mener jo som kirke, at vi har en forpligtelse til at fortælle det til andre, gå ud i verden og forkynde evangeliet. Og nu bliver det pludselig til gospel det hele. Fordi evangelium, det betyder på engelsk gospel. Og evangelium, det er græsk, der betyder gode nyheder og glædeligt budskab. Ja, vi tror, at det er en god nyhed, det er gospel. At Kristus er Guds søn. At Gud selv er født som menneske. Og det er nogle gode nyheder, som alle mennesker skal have lov at høre om. I gamle dage i vikingertiden, før kristendommen, der holdt man slaver i Danmark. Og de havde jern om halsen. Længder. Bånd. Bundet sammen. Når man så købte dem fri, så kunne man jo tage de der længder af og give dem en fri hals. Fri hals. Frelse. Det er det ord, kom fra. En fri hals. Fjerne det, der binder. Gud ved menneske, for at vi skal få fri hals. Fri hals i forhold til de ting, vi gør, som vi ikke skulle have gjort, som binder os. Fri hals i forhold til døden, som ingen af os kan overvinde. Fri hals i forhold til djævlen, som prøver at ødelægge vores liv. Hvad mener I om Kristus, hvis søn er han? Ja, vi mener, han er frelser. Det er ham, der kan give os fri hals. Han kan vise os Guds væsen. Han kan binde os til sig igen og få os på plads med Gud. Og ja, selvfølgelig skal vi da elske Jesus af hele vores hjerte, og hele vores sjæl, og hele vores sind. Hvad mener I om Kristus, hvis søn er han? Og svaret på det, det er jo det, der afgør, om vi får lov til at fordele et eller andet tilgivelse, han vandt os. Hvis vi kan rejse og sige, ja, jeg tror, at Jesus er Guds søn, og han døde for mine sønner, så er alle bånd revet af din hals. Så er du fri til at være Guds barn. Så er der ingenting i verden, som du kan finde på, som kan skille dig fra Guds kærlighed i Kristus. Det vi skal nu, det er, at vi skal fejre nadver. Og nadver, det er jo der, hvor vi kan få det helt ind i os. Lige så langt ind i os, som sådan et brød, der bliver spist. Det jo forsvinder ind i os og bliver et med os. At Gud vil blive et med os. Og det er derfor, vi skal holde nadver sammen. Og det er jo sådan lidt kompliceret, hvordan vi skal få det til at gå. Og vi gør det sådan, at vi står to heroppe med brød og vin. Og når man kommer op, så får man et brød, som man ikke skal putte i munden, men dyppe i vin. Så det er alle sammen om at rejse jer. For Herre Jesus Kristus, han tog i den land, han blev forrådt et brød. Han takkede brød det, gav sin disciple der, sagde til ham, at jeg spiste det mit læme, som gives for jer. Gør det til din hukommelse af mig. Og på samme måde, så tog han også bæret efter måltidet. Takkede, gav den jeg sagde, drik alle her af, dette bæger den nye pagt med mit blod, som udgives for jer til søndernes forladelse. Gør det hver gang, han drikker det, til din hukommelse af mig. My name.
My answer to your call.
Thank you.